Hej så folkens. I dag er jeg taget til Pilsøen ved Uge Løsfisker og Camping. Jeg startede ude i Laudrup. Den ligger 2 kilometer herfra og fik 2 fine fisk, så det var super fint. Men jeg vil lige prøve Pilsøen her i bagenden med noget tasty, så det prøver jeg lige. Jeg starter ud med en tasty i sort-orange og håber, at det giver noget. Så, nu har jeg set på, at fiskene følger med ind på en gul sort, og jeg tænker, det er måske lige kraftigt nok for dem. Så jeg har skiftet til Batman, og det har jeg gjort, fordi at jeg vil gerne have lidt mørkere farver, men stadigvæk de gule for at tiltrække opmærksomheden på dem. Så den skal prøves nu. Jeg har skiftet til MJ'en, og det har jeg gjort, fordi jeg vil egentlig have lidt neutrale farver, men også og så stadigvæk er der lidt skrab farve på til at trække noget opmærksomhed. Så den vil jeg lige prøve. Fin fisk. Den sætter vi lige ud igen. Super. Den satte jeg lige ud igen, fordi det var en rovnfisk. Den gider jeg ikke rigtig have med hjem. Men MJ'en. Langsom indspind og spindstop. Og den tog det her i spindstoppet, så det var perfekt. Så har jeg skiftet til tastien i hvid-sort. Der blev brugt nogle farver i dag, men sådan er det. Ej, der mistede jeg en fisk.
Jamen, det var så også afslutningen på mit fiskeri her i uge. Og sikke en fantastisk dag. Perfekt vejr. Solen skinnede. Fiskene var svære, men sådan det. Det blev til én fisk og én mistet. Og den jeg mistede, det var mig, der stod og snok sov. Jeg stod lige i min egen verden, og lige pludselig var der fisk på. Men sådan er det en gang imellem. Så skal man sgu være skarp. Men i dag, der har jeg fisket med Tasty og i 3,6 gram. Jeg har fisket med et ballistik diverhjul og en Sportex stang fra 0,5 til 7 gram. Og en fiskeline fra Fish Innovation på 0,057. Så det var mit setup i dag. Men kan I alle sammen have en rigtig god påske og se at komme ud med snaren.